So einmal im Halbkreis rum. Also so tief angesetzt und dann. Hab ich schon. Ah. Lady? Jetzt? Ja! That would be a very small beat. Ja, men der har jeg faktisk tænkt mig, at du synes, at det. Ja. Så skal jeg det der fladskab, den skal jeg sige, det er du må godt lade mig forkert. Det er det, man har mest tid til. Jeg ved det ikke. Ja, men under alle omstændigheder, så gør man jo det, når der kommer et kæmpe hul i vejen. Så slipper man gassen i de her fartøjer, så... så det skal helst være hen over startpunkt, så man egentlig ved det. Jeg kan se, for at blive nødt til at finde et sted, hvor jeg kan komme mit tilbage på det. Det er en anden nede med det, og på siden, Ja, wenn das natürlich schwer macht, dass der Fährsätze jetzt. Das habe ich jetzt halt, ne? Ja. Komm, Hände ran. Es wächst.